Jeg vil lige her give en kort introduktion til, hvordan vi kommer i kontakt med vores chatbot, Copilot chatbot, og hvordan vi kommunikerer med den. Det vi ser her, det er jo min skærm, som den nu ser ud, og jeg skal have fat i min Edge browser, fordi det er her i, at chatbotten ligger. Lige for at vi kan få noget tekst at arbejde med, så vil jeg lige se, om vi kan finde noget, for eksempel byggeplads, indretning. Lad os prøve at se, om vi kan finde noget der. Og der er jo noget, der hedder byggeplads indretning hernede, som jeg åbenbart har ventet på før, kan jeg se. Og nu har jeg ligesom noget tekst, vi lige kan ganske kort arbejde med. Når jeg skal have fat i Copilots chatbot, så heroppe i højre hjørne på jeres skærm i browseren, der er det her blå ikon heroppe, og det kan I prøve at trykke på, og frem springer simpelthen vores chatbot til Copilot. Der er forskellige miljøer i den her chatbot, man kan tilgå. Men lad os lige prøve at se på den lige ganske kort, fordi det her det er egentlig selve her, hvor vi chatter, og vi kan se miljøerne heroppe. Der er det der hedder chatmiljø, og så er der meddelelsesmiljø. Det er to forskellige ting, men lad os lige prøve bare at blive det her chatmiljø indtil videre. Chatmiljø, den kan give forskellige typer af svar. Man kan vælge, om det skal være kreativt, balanceret, eller det skal være et meget præcist svar, vi ønsker. I vores tilfælde, så er det oftest fint at arbejde med den balancerede, og det er også den, der bliver anbefalet. I vores tilfælde her, der vil vi prøve lige ganske kort at se, hvordan vi bruger teksten over i browseren herover. Så nu beder jeg chatbotten om at skrive et kort resumé af teksten herover. Og jeg trykker på pilen hernede, så begynder den at arbejde, og så skulle der helst ret hurtigt begynde at komme et kort resumé, som vi har bedt om. Det kommer her. Og det vi egentlig kan begynde at se, det er, at jeg kan jo ikke skrive det her resumé selv så hurtigt, som den kan. Men den starter jo her med at blive en samtale starter for mig, fordi jeg kan jo begynde at se på det her over, hvis det nu var en anden tekst, jeg skulle skrive et resumé af, så kan jeg jo begynde at se på den her over, og så videre bygge på det. Som vi ser, så har vi fået et kort resumé, og det er stillet op i nogle punkter her. Nu vil jeg lige prøve at bede om at få uddybet et af punkterne, fordi så kan jeg prøve at skrive, hvordan... Nej, jeg kan bede om at uddybe, bare sige, hvad skal vi tage? Sikkerhedsforanstaltninger. Så sætter vi lige anførselstegn. Og det vi egentlig oplever her, det er den her funnel tilgang. Vi starter med at bede den om én ting, og så beder vi den egentlig om at bygge videre på de her ting. Og som I ser her, så begynder den med det samme at skrive, hvad er sikkerhedsforanstaltningen for noget i den her kontekst, vi er i. Vi er jo byggepladsens indretning herovre, og den begynder noget med noget rækværker og belysning og noget nedstyrtning og gennemstyring af adgangsvarer, tekniske hjælpemidler og noget orden og affaldshåndtering. Og det er den her tilgang, vi har. Vi starter altså med at stille et spørgsmål, og så kan vi bygge videre og videre og videre på det samme spørgsmål. Hvis vi lige lægger mærke til, står der med grønt heroppe i toppen, beskyttet, og det betyder, at VIA har indgået en aftale med Microsoft om, at al den data, der vi bruger heri og putter ind i den her, den er beskyttet, og det vil sige, at der er ikke nogen grund til at være bange for at anvende personfølsomme oplysninger i forbindelse med chat, så længe vi er her. Det gælder ikke på alle andre chatbots, som for eksempel ChatGPT, Gemini osv. Der er jeres data ikke beskyttet. Jeg ser også lige, at jeg vil lige gennemgå miljøerne her. Nu har vi lige været i chatmiljøet, hvor vi ganske kort har set, hvad det kan bruges til. Lad os lige prøve at se på meddelelsesmiljøet her. Meddelelsesmiljøet, det er lidt anderledes, fordi her kan vi skrive nogle ting. For eksempel, hvad er sikkerhed på en byggeplads? Jeg stiller simpelthen et spørgsmål her, og
Jeg kan få forskellige få ud af den her. Jeg kan for eksempel få et professionelt svar. Jeg kan få et afslappet, entusiastisk osv. Det er mig selv, der bestemmer her, hvad jeg vil have. Nu vil jeg gerne have noget informativt, og jeg vil gerne have det til at bruge i en forbindelse med en rapport. Det skal være et kort beskrivelse, længden hernede, og nu kan jeg bare bede den om at generere, og så genererer den faktisk noget tekst omkring den her byggeplads, og hvad sikkerhed er på den. Husk lige på, at så den tekst, der kommer ud her, det er ikke nødvendigvis rigtigt. Det er altid nødvendigt at tjekke, at det, der står, faktisk er anvendeligt, og at der er de rigtige referencer dertil. Man kan altid bede den om at give referencer også, hvis det er sådan, at man er usikker. Det var lige det, jeg vil sige her, og så kan I se, nu kommer der et oplæg omkring, hvad vi må med den her, og bagefter kommer der så AI i praksis, og der er en hel masse om, hvordan I kan arbejde med den her i de oplæg, der er lagt ud til jer.